Og en, som er deroppe, skal springe over 2. Og vi filmer. Ja! Nu, kom nu. Vi er klar. Ja, kom nu. Okay. Nej. Perfekt smag. Som vi så hader, men... Det ved jeg ikke. Kom nu, Michael. Nu rammer du. Ja, hvis man ikke. Så er det Emil, der skal ramme. Kom bare. Jeg tænkte at ramme dit arm, eller den der arm. Lige til benen op. Nå. Lad mig nu. Kom bare. Ram den her. Kom, snemand. Kom. Her rammer jeg. Lyt op med benene.